De små haver, den 1. december 2018, kører klokken 6.01, kører linje 6 af mod Buddinge station, klokken 6.02, kører linje 8 af mod Nordhavn station, klokken 6.04, kører linje 6 af mod Rødderhallen, klokken 6.06, kører linje 8 af mod Frihedens station, klokken 6.06, kører linje 26 mod Valby Ålholm Plads. Klokken 6.15, kører linje 26 mod Færgeterminal Sønder Frihavn. Klokken 6.36, kører linje 26 mod Langeline. Klokken 18.05 kører linje 6 af mod Emdrup Torv. Klokken 1.38 kører linje 93 ind imod Roskilde station. Klokken 2.10 kører linje 93 ind imod Rådhuspladsen. Klokken 4.38 kører linje 93 ind imod Høje Taastrup station.